samme. Øj, den er stor ind. Så var der altså en fisk her på UL-stangen, og så sådan en curly pop her, og det er en rigtig fin, stor fuldere. Fuck! Derude. Jeg har taget i Stor Rosenbusk på den tag for at fiske med de nye gummidyr fra Kinetic. Undervejs vil jeg vise, hvordan de fiskes bedst og på forskellig vis. Nu skal der fiskes. Så var morgens første fisk der allerede. Og det var på den her Wrigley-orm fisket bag bombardet helt stille og roligt. Og det var mega fedt. Jeg så fisken komme efter ormen og svømme efter et stykke tid, før den besluttede sig for at hugge. Hvor er det fedt. Nu er jeg altså is i maven, og så fortsætter min langsom indspænding. Her kan I se de tre nye gummidyr fra Kinetic. Vi har Nyx-nymfen, vi har Curly Pop-jiggen, og vi har Wrigley-ormen. De er alle tre tilført hvidløgsduft, og de kan fiskes passivt og aktivt. Gummidyrene er let synkende, det vil sige, at I behøves ikke belaste dem, når I fisker. Der er en mulighed for, at I kan fiske dem på en størrelse 2 krog, hvis I vil have krogen ud langt ned i gummidyret, og I kan fiske den på en størrelse 4 enkeltkrog, hvis I ønsker mere liv og bevægelse i gummidyret, når I trækker ind. Når man fisker med gummidyr, så skal man overveje, om man vil have en langskaftet krog, der sikrer en bedre krogning, eller man skal fiske med en kortere krog, som giver gummidyret mere liv, men også er lidt sværere for fisken at få fat i. Når vi nu fisker sådan en curly pop her, så fiskes den helt klart bedst ved langsom, ensartet indspænding. Tager man derimod Wrigley-ormen, så kan det godt betale sig at lave små jig, der får ormen til at vibrere med halen. Nu vil jeg gerne fiske med den her curly pop jig-hale, og der har jeg valgt en pink-hvid og så en enkelt krog i størrelse 4. Det jeg så gør, det er, at jeg ligesom syr gummidyret på her, og så kommer jeg ud længst muligt nede. Og så trækker jeg den op til krogeret her. Whoop. Sådan der. Så er jeg klar til at fiske. Og det var altså på den her curly pop i hvid pink. Monteret på en størrelse 4 enkeltkrog, som jeg fisker langsomt efter mit bombarderflod. Når du skal ud og fiske med gummidyr i Pudantag, så er der to måder at gribe det an på. Der er med den klassiske spinnestang, her i en 7-fods udgave, kastevægt 1-10 gram. Det er det ideelle til de små lette avn, som et gummidyr er. Her fisker du den som et traditionelt fiskeblink, altså direkte på linen, og kaster den ud og jigger den ind. Metode 2 af bombarderfiskeriet her, der anbefaler jeg en stang fra 9-12 fod, og der skal du lave forfange i stangens længde. Her sidder gummidyret monteret for enden på en størrelse 2 krog,
og du kan også vælge en mindre krog til et mindre gummidyr. Her fiskes avnen langsomt og monotont ind. Man kan lave spændstop og tiggende bevægelser. Altså, ja, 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 ja. Yeah. Ja, det er fedt. Der er ikke noget bedre end at se fisken komme efter avnen og hugge. Man kan også fiske sin gummidør på en almindelig spændestang. Det bedste er det, der hedder en UL-stang, som står for ultralet. Det skal være en, der kaster fra 1-10 gram. Her er gummidyret, altså wriggleworm, monteret på en enkelt krog med et tungstenshoved. Det er for at få ormen længere ud og længere ned. Samtidig giver vægten for hovedet mulighed for at lave nogle fede bevægelser med ormen, som sådan bliver jigget ind og meget livlig under vand. Vi skal stå lidt stille. Jeg skal helst kunne se tækket, for de spytter dem igen lige med det samme. Jeg har lyst til at halvere det, Jens. Fordi så er der større chance for, at de tager dem, når det er mindre arm. Nej! Ej. Det er godt. Ja. Så var der endnu en guldøj her på curly poppen her. Og det jeg har gjort, det er, at jeg har hævet halen af, så den er helt lille. Det er til, når ørerne er helt selektive. Vi ser her. Jeg har altså spottet en rigtig god stime her i Stor Rosenbusk. Der er fyldt med guldører. Så jeg kaster mit bombardeflod og min curly pop ud bagved. Og så trækker jeg den langsomt igennem. Fin fisk.